Til det her nummer skal vi bruge 2 kort. Det ene kort er den her, og det ene kort er den her. Okay. Så gør vi sådan her. Inden det bliver forandret. Så skal vi tage det nederste kort her. Så. Jeg har lige lille problem her. Nå jo, vi skal jo gøre sådan her. Så bliver det til sådan en her. Og nu tror du jo, S'et er forrest, ikke? Men når vi gør sådan her, ikke? Gør sådan her, ikke? Så vil det stadig være klodane. Og nu bliver det uhyggeligt. Der. Prøv at se. Det forstår jeg ikke. Det her. Det forstår jeg slet ikke det her. Hvordan kan det overhovedet lade sig gøre? Så får jeg en til. Gå til at trække et kort for bunken. Husk, det var klørdame, vi ledte efter, okay? Klørdame. Tag det her et eller andet kort ind i bunken her, ikke? Og så det vi gør, at vi gør sådan her, ikke? Og så flyver det der kort ud, som vi lige tog fra bunken, ikke? Og ved du hvad? Det var sandelig klørdame. Så har vi de her 3. Vi ved, hvad den ligger. Ja. Først har sammen den her position her. S'et her. Man må ikke se S'et. Så i virkeligheden gør det sådan her. Ja. Her er spar. Ja. Og så tager du damen. Og det her, det må det bare. Så gør du sådan her. Det forstår jeg. Du har bare dobbelt her. Og skal du sådan her igen. Sådan. Det hele er normalt. Så gør du sådan her. Tag den sådan her. Og så her er den her. Så gør du sådan her. Og det bliver du bare ved med sådan her. Det bliver lidt uhyggeligt der. Og så var vi tilbage, hvor vi startede. Og uden nogen ser det, vender du det her kort om. Og det ser nogenlunde sådan her. Og du tager her sådan her. Bare gør sådan her. Mega hurtigt. Og så gør du sådan her. Ja. Og så flytter du en tilskud med 3 kort. Ja, det her. Og så lægger du det ind her. Og så har du det her. Og så gør du lige sådan her. Tag det her kort. Og det vil være det der. Men det der kort må du bare ikke lige vise til nogen. Det var korttrækket. Jeg har ikke rigtig navn på det, men jeg fandt selv på det. Vi ses næste gang.